Yeah, y'all Hun ser ikke så tung ud, som hun er. Hun er en dejlig, stor, tung, kastret dame. Så har vi hovedet, fin form, flot boks, excellent top. Jeg elsker, hun er så vanskelig. Det er så utroligt. Vi går også i kronkaret. Vi går også i kronkaret. Ja, ja, ja. Hun er godt ejet, en grøn og en blå, og de synes, at hun har blå farve, et synligt hånd, der er små søger i øjnene, som viser sig i øjnene, så kommer hun til godt ejet, er fint. Lige nu, der er det jo ikke, så det siger du også godt. Så har vi mødt igen fine store matrikker. Flot soigneret kompliment til ejeren og mange ting. Ja, så hælden, den er lang og busket med en rød. Han kan så hun er bare på plads. Ja, flot. Tak til ejeren. Og så skulle der være en forkælet Det er bare, at det kan nogle af sprog. Ja, det er dygtigt. 6 sengere.